derude. Endnu en super fin buksedragt her fra Sisters Point, skråstreg Molly og My. Den er altså virkelig fin i den her sådan helt lyse basefarvet. Den slår over her, det er syet sammen hernede, så der er ikke noget, der rykker rundt. Den sidder rigtig dejligt her hen over brystet, og der er også godt plads til brystet, og der er jo også lidt stræk i. Så super behageligt. Et fantastisk yndigt ærme, og der er jo også stræk i her, så der er godt plads til overarmene også. Så er der et aftageligt bælte. Det kan man jo også tage ud og putte et lille tørklæde i, eller et med en bæltespænde. Så er det jo en cargo-model, hvor der er de her lommer på siden af lårene. Det er jo bare super cool. Og så er der elastik hernede ved anklen, så der er den jo også dejlig. Simpelthen bare alt i alt en helt fantastisk dejlig dragt. Jeg er i størrelse small her og 1,64 høj.